Biblioteket er mere end en bygning. Biblioteket er også digitalt. Vi vil vise, at biblioteket også er relevant for dem, der sjældent når ind på biblioteket. Idé: vi lader biblioteket komme til brugerne. Borup er en by med mange pendlere. Stationen er der, hvor mange mennesker færdes dagligt. Vores mål er, at flere borgere får kendskab til bibliotekets digitale medier og opdager, at de kan bruge biblioteket døgnet rundt. Vi har indrettet et virtuelt bibliotek i et læskur på perronen. På reolerne står et stort udvalg af e-bøger. Hver bog har sin unikke QR-kode. Du scanner koden med din smartphone eller tablet og ledes ind til e-bog på e-reolen. Nu kan du downloade e-bog og tage den med i toget. Vi kalder det Bib2Go. Vi har fået nye biblioteksbrugere og skabt en større synlighed om bibliotekets digitale muligheder. Bib2Go har ændret betydning af at gå på biblioteket, for biblioteket er lige der, hvor du er.